Sofie! Skal vi op og køre på skibakke? Appelsin! Jeg hedder Mads. Hvad hedder du? Det ved du da godt. Nej. Hvor er vi henne? Livindjo. Sig det ordentligt. Livindjo? Hvad er det for en lift, vi kører i? Storlift, som jeg rigtig kalder hyggelift. Hyggelift? Hvorfor hyggelift? Fordi man hygger sig i den. Hvad kalder du så den dernede? Knappen på en stjortelift. Det var da et interessant navn, Mads. Ja, er det ikke, Helene? Jo. Vi må vist til at lukke af nu. Vi skal snart af. Okay. Sådan, Fie. Super, Fie. Gør sig klar til sit mega flotte skiløb. Og alle publikum råber hey ho, hey ho. Ej, bare kør, hvor der er plads, Helene. Og så går man bagved hende nu. Ja. Så træk i den venstre, Helene. Træk lige så stille i den venstre. Og brems. Brems lidt, Helene. Og så træk hende herover. Så hiver du i den venstre. Venstre, ikke? Ja. Så overtager du den her. Yes. Super, Fie!